Hej, jeg hedder Pau. Jeg er SF's folketingskandidat i Horsenskredsen. En af de ting, jeg rigtig godt kunne tænke mig, vi kommer til at diskutere her i valgkampen, det er uddannelse. Nu sidder jeg til daglig og arbejder med skoleområdet som kommunalpolitiker. Og en af de ting, vi tit hører fra Christiansborg i hvert fald, det er, at vi skal levere folkeskole i verdensklasse. Problemet er bare, at det er rammerne slet ikke til i dag. Vi har brug for en ny regering. Og i en ny regering, der vil SF arbejde for, at vi maks skal have 24 elever i klasserne, og at vi de første 3 skoleår skal have 2 lærere i dansk og matematik. Hvis vi skal godt ind i fremtiden, så er det vigtigt, at flere unge får gennemført deres ungdomsuddannelse. Vi skal have sikret gode rammer for ungdomsuddannelsen selvfølgelig. Ressourcerne skal være der. Men det er også vigtigt, at vi har et SU-system, der er mindre bøvlet end i dag, og at vi også bevarer SU'en for de hjemmeboende. Noget, der er vigtigt i en krisetid som den, vi er i lige nu, det er, at vi løbende får opkvalificeret arbejdsstyrken. Derfor har SF et forslag om, at alle ufaglærte skal kunne tage en uddannelsesorlov på fuld dagpengesats. Så er det selvfølgelig også vigtigt, at alle de ledige, der går rundt i dag, at de får et tilbud om uddannelse frem for meningsløs aktivering. Hvis vi skal have genrejst Danmark, så tror jeg, at uddannelse det er en af nøglerne til, at vi får det gjort. Hvis du er enig i det, så synes jeg, at du skal gå ind på min hjemmeside, læs mere om min hjertesager. Den hedder sf.dk/Pau Amdisen. Du kan også læse om mig i Facebook-gruppen Pau Amdisen i Folketinget. Tak for din opmærksomhed.